Jeg finder mig selv på toppen af et boligkompleks, fordi jeg ønsker at kigge på trafikken. Heroppe er byen så skrøbelig og lille, mens bilerne drøner forbi i krydset under mig som ivrige elektroner i et lukket kredsløb, tænker jeg på, hvor forudsigeligt den bevæger sig. Rødt lys stop, grønt lys kører. Om og om igen i det uendelige. Det skræmmer mig, og jeg hopper ned på gaden for at bryde mønstret. Her gentages de samme rutiner. De ligger jævnt på normalitetskurven. I morgen vil det være lige sådan. Året rundt, dag ud, dag ind, knokler myretuen og holder sammen på det hele. Disse mennesker forundrer mig. Det offentlige rum er offentlighedens dagligstue. Jeg er offentlig, så jeg bruger det uden at spørge om lov. Kører på dit skateboard hurtigt ude på vejen, og du giver en fuck for stregerne og lyssignalerne og bilerne og cyklisterne og det der er med en skatepark, det er mere et sted, hvor du får pusset dine tricks. Du sådan, det er ikke så sjovt, det er mere sådan, der går bare sport ind, og det er ikke sådan, det er ikke dejligt. Jeg kan blive sur, når jeg er i en skatepark. Det er ikke lækkert at være der. Der er så mange andre skater, der kører i vejen for en, og frit, og når du kører der med bilerne omkring dig, og du kører lige ved siden af dem. Altså det der med at køre blandt de her mennesker, som er på vej til arbejde, eller på vej hjem fra arbejde, og bare skal, de skal bare et sted hen, som også, altså, jeg skal også et sted hen. Det er sjovere at køre vejen. Ollien er det bedste. Altså, du hopper med 2 hjul og et bræt, og lyden i luften. Du kan høre hjulen køre rundt i luften, og det er sådan lige når du er i luften der står det helt, der stopper tiden lidt, eller den går lidt langsommere, og så lander du igen. Det er rigtig fedt at køre rundt tilfældigt og ikke at skulle nogen steder hen, men man bare selv vælger, hvor man vil køre, og så ellers bare lige ramme de små spots, som er på vejen tilfældigt. Og se, hvor cyklen så bringer en hen. Og så kan man have det sjovt på vejen. Det synes jeg er fedt. Jeg tror, der er mange, der bliver skræmt af den måde, man kører på. De bliver både bange for deres egen sikkerhed, og sikkert også for min sikkerhed. Når jeg kører over for rødt med rigtig meget fart på, så ser det måske rimelig farligt ud, men jeg har sådan kigget mig for, ikke? Så jeg føler mig i hvert fald ikke som en del af trafikken. Jeg føler bare, at
de er i vejen for mig. Ja, så, og det gælder egentlig for alle de andre trafikanter, også biler, som holder for rødt og venter. Der skal man bare køre ind imellem bilerne for at kunne komme op foran, så man kan være den første til at køre, når det bliver grønt. Ja. Det kan godt være, det er egoistisk, men jeg tror ikke selv, at jeg generer nogen direkte, faktisk, selvom jeg kører lidt vildt. Om byen bliver planlagt efter at bygge street spots, der er gode at køre på, det bliver den ikke. Det er et rent tilfælde, og man kan kun glæde sig over det, hvis man er heldig nok til, at der bliver bygget noget i ens by. Men altså, det er da kreativt altså at bruge byen på en anderledes måde end bare at komme fra punkt A til B. Det er sådan, når jeg kører BMX, så bliver tankerne slået fuldstændig fra. Hvis der er nogle problemer, man går og tænker på, så er det... De forsvinder fuldstændig i det stykke tid, man kører BMX. Der handler det kun om det, fordi det er så... Man skal være så meget på inde i hovedet, for ikke at falde og komme til skade, når man laver de ting. At der er ikke plads inde i hovedet til at tænke flere tanker.